Så klokken 16. Jeg har lige spist, det vil jeg uploade. Så lad os lige kigge på det igen, og så må jeg lige lægge og slappe af. Jeg gider ikke uploade nu. Så klokken er 4. Kommer med en beskedelig tjek. Jeg ved ikke, hvordan jeg sletter. Nej, du har besked fra en fremmed. Sletter, jeg gider ikke. Folk bruger sådan nogle spil der til at kontakte en. Det er der ikke noget galt i, men det er dem, der gør det mest chikane og trold. Jeg gider ikke at læse folks mærke, trusler og ting og sådan noget. Så den står på 5,5 millioner. Klokken er 19.30 på serveren. Og om 50 minutter begynder jeg på de der 1,5 millioner. 1, 2, 3. 1,5 millioner, der er altså ikke så mange penge. Vi har brugt 3 millioner bare til at putte kabiner. Det kostede 2-3 millioner bare at putte kabiner af de der 18 fly her. Så vi har brugt 4 millioner på kabiner. Så jeg skal lige finde ud af, hvad vi gør. Altså selvfølgelig, ja, man kan også spille, der er forskellige måder, man kan spille på. Man kan også bare sige, okay, det er fint nok, man har 100 fly eller så. Og så begynder man at, det man kalder, konsolidere sig, man begynder at gøre sig økonomisk stærk. I stedet for det der overskud, jeg laver nu, i stedet for bare hele tiden smide ind i flere og flere fly. Man kan også beholde overskud. Og så man kan også købe sin egen fly. Man kan købe de der gamle der. Man kan købe de der gamle Boeing 737-800. Men det kan man først efter et par uger der. Og man kan først gøre det, når man har ejet dem efter mange uger, der er en af. Der var en enkelt en dernede land, den her kan man købe for 5,1 millioner. Så sparer man de der 26.000 leasing. Så 48 millioner omsætning. Sine 1,5 millioner kommer nok til at ligge på det samme. Jeg ved ikke, om det er overskud, det der
12 millioner. Vi har så også brugt 4-5 millioner til flykabiner. Der er altså også lån. Der er altså også lån 4 millioner eller sådan. Nej, så er det bare udvidet i en køer, men nu er det blandt andet, fordi jeg har ham, det er den mærkelige. Du har ikke, han har 500 fly, og jeg har 20. 20 af de der. Så er han blevet ved. Han bliver ved at udvide hele tiden. Han bliver ved med at udvide, så han har 80-90% af hele trafikken i lufthavnen og parkeret og alle de der. Så det skal han, og hans fly er ikke særlig gode. Så hans fly er sådan nogle old gamle, 30 år gamle nu. Og så bliver de 30 år gamle. De gamle der. Men han har jo så penge, han har penge nu til at kunne lease, ligesom sådan nogle fly jeg bruger. Så han har penge til at lease nogle 1,5 million stykke. Det kan godt være lige pludselig, han leaser 30 af dem. Han leaser 30-40, ligesom de fly jeg bruger. Så canceler han leasing, alle de der, men det kommer til at koste ham rigtig mange millioner. De der skal altså også fyre piloter og en mulig. Så fyrer sig mit personale, fordi jeg bliver ved med at lease nye fly stille og roligt. Så fyrer de der fucker 100 piloter der på et tidspunkt, hvor det koster. Det er næste uges løn. De skal have 300.000 i løn. Det er så nok det, det kommer til at koste at fyre dem. Så jeg har 240 piloter til de der åndssvagt fucker 100 fly. Så kan jeg ikke rigtig gøre så meget mere nu, fordi skal jeg betale på tirsdag. Der er mange fly, der ikke flyver nu. Og den flyver ikke. Det er så både den, der står 150-20, det er en ny kabine. Så også med leaser sådan en fly en gang om dagen eller en gang hver anden dag. Leaser sådan et kvalitetsfly. Altså skal betale på tirsdag, så skal skrabe sammen endnu en gang, så skal du til at betale 6 millioner ugen efter. Så det stopper ikke det der. På et eller andet tidspunkt, så får jeg jo regnet forkert. For eksempel brugte jeg så 4 millioner til de kabiner, det er jo ret åndssvagt. Og lige gør det nu. Jeg er ikke sikker på, at jeg ved ikke, hvor meget de tjener. Altså jeg kan ikke regne med, at de tjener over 1 million om dagen. Så det var bedre taktik at betale på tirsdag. Og de der 6 millioner der. Og
så lige spare nogle millioner op, jo. Jeg skal bare begynde at spare penge og få fyret de der fucker 100 piloter, kommer til at koste millioner at fyre dem. Så kan selvfølgelig lease noget mere. Altså, man aner jo ikke, så lave en rute Chennai til, til Bahrain eller Doha eller sådan noget. Du aner jo ikke, om der kommer kunder eller ej. Du ved ikke, om der kommer nogen. Så ligesom her, der er bare mange dage, så skal også kan man se, er det så, synes man, at prisen er rimelig. Der er også andre, der er nogen med scimitarer på her, den er der bare ikke nogen af. Nej, det er forkert. Det er BGV, det hedder HGV. De her flyver 75 km, hvad der var nogen, billigt nogle af de her. Nej, flyver 75 km længere. Så der er en der, 10 år gammel sådan en. Der er en, den er 6, men den er skadet. Så jeg har også det der høfeber, der gør, at jeg er træt hele tiden. Så jeg overgår ikke rigtig at udvide hele manisk, så jeg har mest lyst til bare at lige stoppe lidt op og opnudre en der til en million. En million. Jeg er også 9 år gammel. 9. Det er ikke specielt meget der, så må lige prøve at kigge på den anden der. Hvor en, der er 5-6 år gammel. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav for dem, men det kan man se der. Den er 5 år gammel, den gav jeg 1,3 millioner for næsten.
6,6. Gav 1,2. Der er en der, der er 6,2 år gammel, 1,3, den der er kun 100.000 mere. Nej, den er 200.000 mere. Så vi kan også byde på en. Så den der Delhi til Male Colombo giver godt, men der flyver han også på de der skrammelfly. Så du skal prøve måske Chennai til Mellemøst, til Abu Dhabi og Doha og sådan noget. Så jeg ved ikke hvor langt der er. Jeg tror der er under 4.000, der er ikke så langt. Der må være lidt over 3.000 dertil. Det kan jeg også finde ud af, fordi vi har en der, der flyver til Dubai, der er et par hundrede kilometer længere. Og der er 3.000, så er der 3.000, 3.400 så. Så lige tage en pause igen. Skal jeg lige uploade det også.